Når vi er i haven, brormand, så har vi en tradition. Hvad er den traditionen af? Nå ja. Is i haven, brormand. Shit. Okay, hvad har vi nu? Jamen, altså en solstang og... Hvad er det for en? Sidst fik vi en twister. Så tager vi altså en vaffel i denne gang. Jeg vil helst have en twister. Men vi tager lige den her i stedet for. Ja, ikke? Den her. Jeg tager den her stedet for. Shit, det er koldt udenfor i dag. Holy shit. Det er virkelig, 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 virkelig koldt. Hansen flødeis. Det er meget koldt. Her er min datters sko. Tjubi. Vi connecter. Giv hams. Tjubi, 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 tjubi. Hold op, der er gang i... Der er gang i larmen her, synes jeg. Nå. Vi spiser din is, og... Vi connecter. Nå. Vi er her. Jeg ved ikke, hvordan jeg får... Det kan derfor det her AK, der er med ingen hånd. Det er fandme ikke. Jeg håber, vi optager. Jeg håber, jeg har ramt den. Det håber jeg lidt. Det er altså vigtigt, at papir, det gør. Sådan der. Goddags. Man skulle da mærke det her. Fanden det her. Er det fucking kaffesmag? Det er et eller andet kaffe eller sådan noget mærkeligt lakrids. Det smager pis, bror, mand. Seriøst, det smager virkelig lort. Kan du se det her? Det er sådan noget kaffe eller sådan noget. Det er sådan et eller andet mærkeligt. Det er lidt seriøst. Prøv at se det her. Kan du se det? Det smager seriøst af kaffe. Det er helt smadret, Gunnars. Det er mere seriøst. Nå. Men nu prøver jeg lige at byde det væk her. Enten så er det seriøst kaffepulver eller sådan noget lakrids, noget der er lagt på toppen af isen, det ødelægger helt isen. Prøver at du bare lægger lakrids på din is. Jeg synes, det er en kaffeis det her. Fucking kaffeis. Hvad fanden er det, jeg spiser, mand? Hvad sker der? Gulder, det skulle være en... Det skulle være en glad video, Gulder, hvor vi er ude i haven. Vi lige holder en lille pause for streaming, rammer vi over i aften. Det er jo helt vanvittigt, Gulder, det her. Hvad sker der, mand? Hvor er det sygt, altså? Altså... Fucking kaffe, mand! Det er det dummeste, jeg har set oplevet i mit liv, mand. Nå. Vi skal frokost lige om lidt. Sædvanlige rejer skal vi have lige om lidt. Det bliver svært ikke filmet, men... Så er lige færdig her, så skal jeg ned bagefter og så har jeg det papir op, for det ligger over det hele. Kaffe og is, bror, mand. Smager lidt af kaffe og is. Jeg har is overalt på min bukser. Jeg spiller som en gud.
Nå, det var virkelig mærkende is, Kudos. Men meget godt, vi fik på rødningen. Skogkage. En kold dag, Kudos. Det er så holy shit, Magnus. Holy gedeblæs. Det er jo slemt. Det er så virkelig, virkelig, virkelig meget. Må man sige. Men ikke noget at gøre ved, bror, mand. Dejligt at være udenfor, Kudos. Seriøst. Bare tage hele dagen fri, og så lave nogle videoer eller streame aftenen. Helt perfekt, Kudos. Helt perfekt. Jeg overvejer i dag, og tag McDonald's, og så køb den nye citron. Køb den nye citron. Citron burger, ikke det? Nu prøver vi den der bernese burger sidst. Kronstein, så er det der, den der på Cunningham, er det citron eller andet? Tror jeg prøve, hvis de har den. Og så ligesom ramme toppen derfra, ikke? Men det kan godt være, at det kommer på main-kanalen, når det er den nye. Men i fremtiden vil det så komme på den her kanal, ikke? Tak til TV, ikke? Kudos. Isen bliver bedre. Efter vi kommer så over det der kaffe eller mærkeligt kris, der var. Og det var fandme lort. Kudos. Nu skal jeg i frokost. Vi ses, Kudos. Jeg har spildt lidt på lort. Jeg har spildt på gulvet her. På viserne. Isen der. Og papiret. Det ligger der og der. Og der ligger også noget derovre. Og der. Alt er lort, Kudos. Vi ses senere til en lille lækkerhed. Hej.